Velkommen til Ocean Collectives. Ocean Collectives er en bådklub, og med en bådklub mener vi, at vi har sørget for, at der ligger både på nuværende tidspunkt i Tuborg Havn, hvor vi sidder her. De ligger også i Københavns Havn, i Sletten Havn, i Rungsted Havn og i Helsingør Havn. Når man bliver medlem i Ocean Collectives, så får man adgang til vores medlemsapp. Inden man får adgang, skal man selvfølgelig vælge, hvilket type medlemskab man vil. Der kan man vælge mellem udvalgte både, hvor man får adgang til ikke hele flåden, men nogle fede udvalgte både. Og så kan man vælge medlemskab B, altså den anden pakke, og der får man adgang til alle både i alle havne. Eksempelvis den her fine T7'er fra Finmaster, vi sidder i nu. Når man har fået adgang til medlemsappen, så kan man vælge mellem at booke en hel dag eller en halv dag i den ønskede båd, man gerne vil sejle i. Man kan hele tiden have 2 fremtidige eller aktive bookings ad gangen. Og hver gang man har været ude at sejle, så får man så sin booking tilbage. Så lad os sige, at man gerne vil sejle om 7 dage, der kommer svigermekanikken på besøg. Så kan man booke den ind allerede, og man har stadig en booking tilbage til mere spontan sejlads. Nu er klokken lidt over 14. Lad os sige, at jeg så bookede halvdelen af dagen her klokken 16 til 22 og afleveret båden der. Så vil jeg allerede få min billet tilbage efter klokken 22, når jeg har afleveret båden igen. Og på den måde har du faktisk ubegrænset sejlads. Det fede ved Ocean Collectives er derudover de her forskellige både i de forskellige havne. PT har vi 8 forskellige bådmodeller. Det fede ved det her er, at lad os sige, at du går ind til en bådbutik. Så er det klasse eksemplet, at han står og smiler, eller hun står og smiler, når du kommer derind. Og derfra så fortæller du om dine ønsker til båden. Du kunne godt tænke sig, at den var god til vandsport, eller den skulle også kunne fiske, og så skulle den kunne komme under kanalerne inde i København. Så står han og smiler, eller hun og smiler, og på den måde, fordi at der skal du til at købe 3 både, i stedet for bare 1. Her i Ocean Collectives, der har vi sørget for, at der er forskellige både i de forskellige havne, der passer godt til miljøet der, hvor de sejler. Eksempelvis Tuborg Havn, hvor vi er nu. Den her båd her har 225 heste og en kahyt. Så der er altså gode muligheder for vandsport eller sejle en tur til Vejen eller anden, lave en hel dag derfra. I Københavns Havn er der super lækre både, som også er gode til at sejle under kanalerne, så sådan klassisk rosé-sejlads eller lignende. I Helsingør Havn for eksempel er der også både, som er særlig gode til ræs, hvor der er endnu mere plads, bredere løb, og herudover også mulighed for fiske, hvis man har lyst til det. Der er eksempelvis vores Chanot Merryfisher deroppe, som også har dobbeltret, så man kan stå ude agter og altså ikke er afskåret fra resten af selskabet, når man hygger sig med venner, familie eller på tværs af generationer. Vi synes, at Ocean Collectives er et rigtig fedt koncept, både for dig, som måske ikke har prøvet at sejle før, og skal have en forståelse af, hvilken båd du godt kunne tænke dig at sejle i. Så kan man prøve de forskellige nuværende 8 bådmodeller af. Det kan også være for dig, der har haft båd før, og ved, hvor meget det kræver med vinteropbevaring, vedligeholdelse, forsikring, bådpladser osv., bundmaling. Og det kan blive en dyr omgang. Her, der kender du prisen, og du bliver ikke overrasket over noget. Man tilmelder sig 12 måneder frem, og derfra kan man opsige med en måneds varsel. Det tror vi på er den rigtige måde at gøre det på, så vi sikrer den her klubånd, og vi får de rigtige medlemmer ind, som har lyst til at være en del af det her fællesskab, vi har.